Mit navn er Poul Jakob Bønlykke. Jeg har været selvstændig siden 2001, hvor jeg købte en landbrugsejendom, og her sidenhen har jeg så også, kan man sige, lavet generationsskifte med den familiegården, og det blev færdigt her i 19, og her er jeg 4. generation. Da jeg var dreng og løb her i haven, så kunne man jo se herude på marken ved siden af, at der kom en flyver lavt flyvende hen over marken, og det var så fordi vi var ved at sprøjte markerne på den gang. Der var det nyeste måde at gøre det på, det var at gøre det med en sprøjteflyver. Det har nok ikke været særlig præcist på sådan en sprøjteflyver. Den kom jo fra en højde, og så gik den ned over marken, og så sad man jo manuelt og skulle tænde og slukke, og hvis der så havde været lidt afdrift og noget, så kunne det jo godt stå lidt ud over markskillene. I dag der kan vi jo for eksempel gå op med en drone og tage nogle billeder, og så på den måde finde de steder, hvor at der er ukrudtsproblemer, og så dermed tage det kort og lægge ind i vores sprøjt, og så tænder og slukker sprøjten simpelthen de steder, hvor det er, og dermed giver det store besparelser. Og ingen afdrift og et meget bedre miljøaftryk. Et billede er, at vi er et erhverv i bevægelse. Vi optimerer og finder løsninger. Der er jo kun et vist antal ressourcer til brug, og det skal vi have øje for og respekt for, og derfor skal vi jo prøve at mindske vores aftryk hele tiden. Så den del har vi jo fokus på. Vi bruger for eksempel halmafbrænding til vores varmekilde. Der bruger vi omkring 300 bigballer, og hvis vi sådan skulle omregne det, så udtrænger det vel omkring 50.000 liter olie. Vi har også et solanlæg, som egentlig ligger på en af staldbygningerne. Det laver omkring 100.000 kWh og mere eller mindre af vores årsproduktion til landbruget, eller cirka 23 husstandens årlige forbrug af strøm. Vi har gået ind og fundet plads til nogle kollektive virkemidler, såsom minivådområder, hvor at vi kan tilbageholde kvælstof fra vores drænsystem. Vi arbejder også sammen med Aarhus Kommune om at etablere et klimalavbundsprojekt, hvor at vi vil sætte de her organiske jorder under vand eller hæve vandet, så der ikke sker en udledning der, eller mindsker en udledning der. Samtidig med at vi også kigger på, om det kan være et klimatilpasningsmiddel, hvor at vi kan tilbageholde vand, så der ikke sker oversvømmelser inde i byen.